God aften alle sammen, og velkommen her i koncertsalen på Højskolen Marieløst. Jeg hedder Christian Skov, det er mig, der er forstander her. Og vi har fulgt valgkampen her på højskolen med stor fornøjelse. Det er jo en valgkamp uden lige i det danske land med flik, flak, spring til højre og til venstre og med en total uklarhed om, hvor vi egentlig ender henne. Og det håber jeg, at vi begynder måske at få en smule svar på her i aften. Pludselig har vi også en valgkamp, hvor alle kappes om at være mest muligt grønne. Den ene vil være grønnere end den anden, og alligevel så er det rigtig svært at blive klog på, hvad så egentlig de vil, udover at lave forpligtende meldinger. Og så havde vi et overraskende EF eller EU-valg i går, Venstre, som jo ellers har lignet en klar taber. Pludselig så stormer de frem. Pludselig stormer de frem og bliver det største parti. Det er nogle af de ting, vi skal rundt om. Det er festlige tider, kan man sige, vi lever i sådan rent politisk. Vi har valgt her på højskolen at sige, at vi vil have 8 med. Det er, hvad der passer til vores lille scene. Og for lige at præsentere dem hurtigt fra en ende af, så har vi ude fra Venstre, Christian Tastrup fra Enhedslisten. Så har vi Astrid Carø fra SF. Senior Stampe fra De Radikale, Lennart Damsbo Andersen fra Socialdemokraterne, Stine Pil Olsen fra De Konservative, Markus Knudt fra Venstre, René Christensen fra Dansk Folkeparti og Bob Richard Nielsen fra De Nye Borgerlige. Skal vi give dem to hånd alle sammen? Og vi kører 2x45 minutter her og med en pause på et kvarters, tid i midten. Og i den første runde, der er det mig, der har ordet på den måde, at der stiller jeg spørgsmål, og sætter jeg i debat. Og i den anden runde, der bliver der rig lejlighed til at stille spørgsmål hernede i salen. Tom Valkvist, som sidder herovre, har lovet at hoppe adret rundt med en mikrofon, så alle kan blive hørt. Og så har vi også sat en bogle op ude i foyeren. Og hvis man ikke vil stille spørgsmål, men alligevel gerne vil kaste et spørgsmål ind, så er man velkommen til pausen og skrive et spørgsmål ned på et stykke papir og smide det ned i bowlen, og hvis der så ikke er nogen, der har spændende spørgsmål i salen, så trækker jeg nogle spørgsmål fra bowlen, så det er det, der bliver forløbet. Og vi er en forsamling her, som både består af en masse fra området, og så er der jo også en små 50 kursister på højskolen i øjeblikket, og som jo ikke har nogen relation til Guldborgsund eller til Falster som sådan, kun ganske få af dem. Mange af dem kommer inden fra hovedstadsområdet, men alle dem, der står her, er opstillet i Sjællands Storkreds, så dem, der bor i Sjællands Storkreds, kan jo kaste et kryds på en af jer. Jer, der bor uden for Sjællands Storkreds, siger, men der er nogle andre kandidater til jer, når I kommer til valgurnerne i næste uge, end dem, der står her. Og jeg har stillet jer op, som I kan se, sådan helt klassisk her, kan man sige, har vi skillelinjen mellem rød og blå blok, så har vi hele den blå gruppe til højre og hele den røde gruppe til venstre. Og lad os starte over hos de blå, og lad os starte hos dig, Markus Knudt. Venstre ved du, hvor man har. Det var ligesom sloganet gennem mange år. Men som den her valgkamp har udviklet sig, så ved man jo ikke, hvor man har jer henne længere. Dagen efter, at Lars Løkke havde udskrevet valget, så springer han ud som socialdemokrat og siger, at vi brænder hele det økonomiske råderum af på mere velfærd, der kører store annoncer, samme velfærd som Socialdemokratiet. Og ugen efter, så springer han ud som bogforfatter. Ej, han har så ikke skrevet den selv, han har bare snakket til en journalist, der har skrevet en bog om, hvor befriende det er ikke at være statsminister lige i øjeblikket. Og så siger jeg, at hvis alt det glipper, så vil han gerne være medlem, juniorpartner i en socialdemokratisk regering. Så hvad er det for et valg, vi styrer frem mod? Jamen, det der med at udgive en bog er blevet ret populært i Venstre. Jeg har nogen med bag bilen, hvis der er nogen, der vil tale med mig i pausen. Så det er der nu ikke noget nyt i. Men det gælder jo om at få mest muligt af sin politik igennem. Og når man kigger på de udfordringer, der er i rød blok med blandt andet Radikale Venstre, som jo går frem, og som siger, at vi har nogle fuldstændig ufravigelige krav på udlændingeområdet, og Mette Frederiksen siger, at jeg vil ikke give mig på udlændingeområdet. Og så kigger man over hos os, hvor man har muligvis stram kurs, Nye Borgerlige, som også kommer med nogle meget ekstreme krav, som jeg er svært ved at se, at vi skal kunne gå i møde, jamen så ville det måske ikke være i en så ustabil tid, ville det måske ikke være helt, helt, helt skørt at sige, jamen prøv at høre, en samlingsregering ind over midten, det har ikke været prøvet i mange år, men det ville måske være det, der gav mest stabilitet. Og det sjove er, hvis du kigger på den fremgang, vi jo har haft i meningsmålingerne, og nu minder jeg også om meningsmålingerne til EU-valget, de gik jo altså til, at 19%, det reelle resultat, var tættere på 24%.
som man kan konkludere selvfølgelig, at dem, der laver meningsmålingerne, er nogle røde lejesvende. Men, men de resultater, der er, jamen, de viser jo, at der er massiv opbakning til det. Og jeg vil da sige, hvis vi står i en situation, hvor Mette Frederiksen ikke kan danne regering, og hvor vi ikke kan, eventuelt på grund af for eksempel stram kurs, jamen så vil det da give bedre mening at få en eller anden form for stabilitet på de områder, hvor vi godt kan samarbejde, for eksempel udlændingeområdet. Men du må da indrømme, at det ligner flik-flak, at man sidder i en regering sammen med de konservative Liberal Alliance. Man har kørt en benhård politik i forhold til den offentlige sektor, 2% besparelser år efter år. Lige pludselig så brænder man hele kassen af på mere velfærd, hægter de konservative og Liberale Alliance af vognen og går så til valg med en helt uklarhed om, hvad det er for en regering, man egentlig får, udover at Lars Løkke gerne vil være med i den. Nej, altså Lars Løkke har jo gjort det meget klart, at vi går til valg på en borgerlig regering. Altså hvis vi kan få et blot flertal, hvor vi uden at skulle give efter for eksempel for krav til stram kurs, jamen så er det det, vi går til valg på. Men når man kigger på virkeligheden, og man kigger på meningsmålingerne, og man kigger på stram kurs, og de meget, meget store uenigheder, der er i rød blok, både med den økonomiske politik fra Enhedslisten og med udlændingepolitikken fra Radikale Venstre. Altså, politik er det muliges kunst. Og vi har jo også skulle samarbejde med Liberale Alliance på nogle punkter, som ikke var nemme for os, og med Dansk Folkeparti på områder, som heller ikke lå os helt naturligt. Ikke udlændingområdet, men andre områder. Og sådan er det bare. Og hvis yderfløjen er blevet så kaotiske... Men hvorfor så ikke melde rent ud og så sige, vi ønsker os en SV-regering og med DF som støtte? Det er jo det, I tre, som i dag sidder i Folketinget her for området, dybest set og altid turnerer rundt og sige, vi tre, vi arbejder fint sammen hernede. Kan vi overføre det til Folketinget, så vil det være godt. Hvorfor ikke give en ren melding om, at det er det, I vil? Jamen det vi jo understreger, René Lennart og jeg, som de tre lokale her, er, at vi har en række lokale områder, hvor vi arbejder meget med tæt sammen. Men vores styrke er også, at vi ved, at der er en række områder, hvor vi er uenige. Og dem går vi jo så igen på. Så jo, vi siger, her på Lolland Falster, vi er et mønstereksempel på et VS og DF-samarbejde, der fungerer. Men styrken er også, at vi kender vores forskellighed. Og det kunne eventuelt også være styrken i en VS-regering. René Christensen. Den store sejr her ved det sidste valg. Det største borgerlige parti. I står til en gevaldig lussing, og I fik en del af den i går, kan man så sige, ved EU-valget, uden at sige, at det bliver gentaget her om 10 dage, så er der ikke meget, der tyder på, at I får et særligt godt valg. I ligger mellem 10-14% i meningsmålingerne. Hvad er det, der er gået helt galt for jer? Det er, altså man kan huske, altså sidste gang, så var der også nogen, der valgte os, måske ikke så meget til, men valgte nogle andre fra. Der havde vi jo en statsminister, der hedder Thorning Schmidt, og jeg tror rigtig mange socialdemokrater, de stod sådan og tænkte, hvad skal vi gøre selv? Hvor skal vi stemme henne? Hende vil vi ikke have en gang til. Og så har vi nok lånt en 4% fra Socialdemokratiet, og tak for lån. Nu er Mette Frederiksen kommet til, og ja, så render de tilbage igen. Og sådan er det, altså. Men det har så også været svært at finde ud af, hvor man har jer henne i den forløbende periode, fordi alt, hvad den borgerlige regering gerne ville føre ægte borgerlig politik, det har I siddet og blokeret sammen med Socialdemokraterne, og så har Christian Thulesen Dahl siddet og flettet tær med Mette Frederiksen i en sofa i tid og utid, så man næsten kunne få fornemmelsen af, at I også drømmer om at komme med i en socialdemokratisk regering. Jamen det er jo, fordi Socialdemokratiet er meget forskellige, om de er regering eller opposition. Når de er regering, som de var sidst, så gav de topskattelettelser, det er dem, vi er ved at gennemføre nu. Man sagde, at alle overførselsindkomster, de må ikke stige frem til 2023, og det gør de faktisk ikke. Kontanthjælp, dagpenge og andet stiger først efter 2023. Det brugte man jo på at bruge 4 milliarder på erhvervsskattelettelser. Det var vi imod dengang. Kæmpede mod det. Man skal huske, Venstre og Konservative og Liberale Alliance gik til valg sidste gang på minusvækst eller nulvækst i det offentlige forbrug. Så vi står jo egentlig bare der, hvor vi hele tiden har stået. Vi stod og kæmpede kampen med Socialdemokratiet, da de havde magten. Nu kæmpede vi så kampen sammen med de blå, og så skal man jo bare huske en ting, at vi er et borgerligt parti. Vi ønsker ikke, at når man har den her diskussion om skattelettelser eller velfærd, vi synes sådan set, at vi skal opkræve den skat, som der er brug for, og ikke en krone mere. Og vi har også været med til at lette skatten i bunden. Det har vi gjort, og det har vi gjort med åbne øjne, og med glæde vil jeg gerne sige, at danskerne bliver rigere. Det gør ikke rundt på Dansk Folkeparti, så vi er et borgerligt parti. Og hvis Venstre og Socialdemokratiet finder ud af noget regeringssamarbejde, så står I og banker på døren og siger, at vi vil gerne være med, ikke sandt? Det er sådan, så at når man kigger ind i Folketingssalen, så er Dansk Folkeparti ved at være med i alle store forlig de sidste 10-15 år. Og om det er på erhvervsdelen eller på socialdelen, der er et forlig, vi ikke har været med i, det var førtidspension og flexjob. Ellers har vi været med i det hele, både under en blå regering og under en rød regering. Så vi går jo ind i de lokaler, hvor der er nogen, der vil snakke med os, og hvor vi kan komme ud og føle, at vi har fået lavet en god aftale.
Og ja, det gælder også, om jeg sådan set er enig med Markus også. Altså, det ville være forfærdeligt, hvis vi kom til at stå i sådan en situation, ligesom man har gjort op i Sverige i mange måneder, faktisk ikke have nogen regering, fordi der er nogen, man ikke vil lege med. Der bliver man nødt til at lægge den der farvekabale lidt væk og så sige, hvad er bedst for Danmark. Stine Pihl Olsen, du er den nye pige i klassen her. Ny kandidat i Guldborgsund-kredsen for de konservative. Men du hopper glad og frisk ud i store annoncer, så jeg her i weekenden, og så siger jeg, kære dronning Margrethe, jeg vil gerne være kulturminister i din kommende regering. Hvad tænker du på? Ja, altså jeg ved ikke, om jeg tænkte på at bare lave min egen regering, fordi jeg ikke rigtig kunne finde ud af, hvor de andre var henne. Det kan godt være, det var det. Altså, så går man bare en lidt utraditionel vej og tænker, jeg søger dronning Margrethe, for det følger jo af grundloven. Jeg ved godt, at det ikke er sådan i virkelighedens verden, at det kun er hende, der godkender, men tænk, hvorfor ikke? Så det var for at prøve at lave lidt utraditionelt, også når man er den nye pige i klassen, så har jeg jo fundet ud af, at man skal jo brænde koraner og alt muligt andet, for ligesom at komme frem, som man er nødt til at gøre et eller andet utraditionelt. Og det er så et angreb mod kongehuset? Nej. Det kunne ellers også være fint. Det ville ikke være særlig konservativt. Men hvem skal I i regering med, hvis der bliver et godt flertal, når Venstre fører socialdemokratisk politik, og siger, topskattelettelser aldrig i livet, det kan man glemme alt om? Ja, så skal vi i hvert fald ikke med i den regering. Nej. Nej. Så, og det har vores formand jo også været meget hurtig til, at vi går ikke til valg på socialdemokratisk politik. Vi går til valg på vores egen. Så som det er så konservativ og kedelig, som plejer vel. Så det, vi står i øjeblikket, det er et borgerligt sammenbrud, kan man sige, samarbejdsmæssigt, ja, som du ser det. Det må man sige. Hvad skal der til for at genoprette det, et borgerligt samarbejde? Ja, det skal der vel det til, at vi får stemmer nok til at lave og fortsætte. Så før de konservative kommer for alvor tilbage på banen, så bliver der ikke et nyt borgerligt fornuftigt samarbejde i Danmark? Nej, altså det kan jo være, at DF, de måske eller noget, kommer med på banen, men ellers... Så tænker jeg i hvert fald ikke, at det skal være med på de røde stemmer. Bob Richard Nielsen, du er også ny dreng i klassen, kan man så sige. Repræsenterer de nye borgerlige her i Guldborgsund. Og hvis der er en ting, I har sagt igen og igen, lige fra partiet blev stiftet og også gennem hele valgkampen, og det er næsten det eneste, I siger, så er det, at I har tre ultimative krav. Og hvis man vil den ufravigelige er... Hvad er forskellen på ultimativ og ufravigelig? Ja, er der nogen Nej. Er der nogen store forskelle? Nej, okay. Det er der ikke jo. Altså, bortset fra, altså vores, det er en kontrakt, vi laver med vælgerne, og det er ufravigeligt. Ultimative krav, det er sådan nogen, som man ofte hører græde på andre politiske partier, men vi er ikke politikere, og vi stiller ikke op som et etableret parti, der søger magt og indflydelse for vores egen vindings skyld. Vi stiller op som idealister, og vi har nogle ufravigelige krav, vi stiller til en person, som vil danne regering og det på er vores det, stemmer. Og det er, der skal indføres... Og det gør de jo alle sammen. De lyver bare, når de siger, de ikke har ufravigelige krav. Altså, samtlige politiske partier i Danmark, de har en rød linje, eller en topskat, de ikke vil røre ved, eller... Altså, samtlige politiske... et eller andet på klima, eller... Men der er jo ikke nogen politiske partier, som ikke går til kamp for deres politiske kernepunkter og siger, at det her, det er det, vi står for, og det er det her, vi vil ændre eller være med til, og så går vi ikke længere. Så at vi stiller et ufravigeligt krav, og det lige pludselig kommer til at lyde som om, at det også der er den rabiale dreng i klassen, det synes jeg altid er lidt mærkeligt, når de etablerede partier, der har over 100 år på banen, gør det hver eneste dag. Og jeres tre krav, det er, at der skal indføres et totalt asylstop, udlændinge skal kunne forsørge sig selv i Danmark, og kriminelle udlændinge skal udvises konsekvent efter første dom. Helt fornuftige krav. Det er jo dybest set også politik, som lægger DF stærkt på scene. Hvor er det, Dansk Folkeparti henne har svigtet på udlændingefronten, så I har følt jer nødsaget til at måtte danne et nyt parti? Altså, du får ikke meget til at stå heroppe og lave bashing på Dansk Folkeparti, for det... Som jeg kigger hen over det politiske spektrum, så er de det eneste, der har passet deres arbejde på udlændingepolitikken. Der, hvor der blev en frustration hos nogle borgerlige vælgere, det var, at vi mente, der manglede et borgerligt alternativ, som ville noget yderligere på udlændingedebatten. Og det er rigtigt, at vi blev stiftet som baggrund på en frustration over nogle mennesker, der gik på en motorvej. Og der kunne man jo godt have ønsket, at der var nogle af de etablerede partier,
der havde sat hælen i og sagt, nu laver vi udlændingepolitikken på en anden måde. For det er de tre ufravigelige krav, vi kommer med, de er jo sund fornuft. Altså, der sidder jo ikke en eneste herinde i salen, som synes, at det er fint, at mindst en 13-årig pige op fra Herfølge, hun bliver sendt ud af landet, fordi hun åbenbart er uintegrerbar. Mens vi beholder en eller anden kriminel cigøjnerfamilie fra Kroatien, og dem kan vi ikke sende ud, så sidst som det, i sidste uge, der var en 25-årig dreng fra den selv samme familie, hjemmerøveri mod ældre, ham sender vi ikke ud. Det er jo fordi, der er skruet et politisk system sammen, som er ufornuftigt i sin grundessens, for det den bygger på lappeløsninger. Og så går vi ind og siger, rive lortet ned, start forfra, lav en regel. Hvis du kommer som gæst her til festen, så skal du lade være med at smadre noget, og hvis du gør det, så viser vi dig ud. Men uanset, kan man sige, synspunkterne på udlændingeområdet, så er konsekvensen af jeres tre ufravigelige krav, at den Lars Løkke siger, jamen hvis I er en del af hans parlamentariske grundlag, så kan han ikke lave en borgerlig regering, og så er det, han må søge mod Socialdemokraterne. Så dybest set så er konsekvensen af, at I holder fanen så højt, at I tvinger, kan man sige, Venstre over i Socialdemokratiet sammen. Er det tilfredsstillende set med borgerlige øjne? Det vil, den antagelse, den køber jeg kun, hvis det er, at du dermed siger, at Lars Løkke, han ikke vil være statsminister for enhver pris. Ja, det siger jeg så ikke. Det kan Markus måske få lov at sige, men det skal vi ikke egentlig lige nu. Lad det ligge. Og lad os kigge herover på den højre side af det politiske spil. Og Lennart Damsbo Andersen, tidligere borgmester nede i Gamle Nysted Kommune, og da den så blev nedlagt, så hoppede du ind i Folketinget. Så du er også den, der sidder heroppe, som har størst anciennitet som folketingsmedlem. Ja, det er rigtigt. Hvad har Danmark fået ud af det, at du har siddet i Folketinget nu siden 2007? Ja, det var et godt spørgsmål. Jo, de har fået, det kan jeg sige en ting, de har fået en håndværker i Folketinget. Dem er der ikke for mange af. Og de har også fået en politisk erfaring med, som jeg har med ude fra kommunen. Dem er der heller ikke for mange af. Og det har jeg jo så taget med mig ind på Christiansborg. Og I ser ud som om i alle målinger, at der bliver et klart rødt flertal den her omgang, med mindre der sker mirakler de næste 10 dage, der ændrer hele billedet. Men omvendt så ser det også lige så vanskeligt ud for jer at danne en klar regering, som det gør over på den blå fløj. Vi kommer så til jer tre andre, der skal støtte en regering lige om et øjeblik. Men de har jo også nogle ønsker og nogle krav, som enten de er ultimative eller ufravigelige, eller hvad vi nu kalder dem, og som ligger rigtig langt fra jer. Hvordan tror du, at du kan få et klart parlamentarisk grundlag med de tre partier, du har her til venstre for dig? Hmm. Jamen, nu skal man ikke sætte skinnet, før bjørnen er skudt. Det gælder også i forhold til resultatet ved et folketingsvalg, vil jeg sige. Altså, nu kunne du bare se, hvad du nævnte omkring i Europaparlamentsvalget i går. Der skete et eller andet. Så man skal ikke sætte skinnet endnu. Og det gør vi i hvert fald ikke i Socialdemokratiet. Og så tænker jeg faktisk på, at nogle gange, da Lars Løkke han udskrev det valg her til Folketinget, så at det så er fire uger, så tænker jeg, for pokker, det er godt nok lang tid. Det er ikke fordi, jeg kan godt lide at være sammen. Jeg er meget sammen med René og Markus, også Stine faktisk her i den her valgkamp, og vi kan godt lide hinanden og nyder faktisk at sådan, skal man sige, mødes på de politiske argumenter. Men fire uger, det har faktisk også givet tid til, at vores gode kolleger i de andre røde partier, de har haft tid til at klatre op i træet, og også komme ned igen. Og få lov til at markere sig og kunne komme ned igen, fordi det har jo vist sig, det er også, når du siger, at der er en virkelighed, som vi er nødt til at forholde os til. Og først og fremmest, den virkelighed, der jo skiller jer og de øvrige røde partier, hvad vi så ellers kalder dig i de røde bukser, senere, det skal jeg så ikke sige. Grundlæggende er du jo ikke rød. Ej, lidt men, rød. Men du er med i den røde blok i øjeblikket. Det, der jo så skiller jer i stort omfang, det er udlændingepolitikken, den brede udlændingepolitik, som vi har lavet med Venstre og DF, den står fast. Ja. De andre siger noget modsat. Hvordan vil I få løst det skisma? Jamen, altså, nogen skal rigtig langt ned ad træerne. Det har jeg også fornemmelsen af, at de nok skal komme. Eller også skal I ned. Fordi at vi kan jo se, at udlændingen fylder rigtig meget derover. Jeg vil sige, at den udlændingdebat fylder måske ikke helt så meget i forhold til, hvad skal vi gøre ved miljøet? Hvad skal vi gøre ved de mennesker, som der har problemer i forhold til sygdom, i forhold til at komme i gang på arbejdsmarkedet? Der er masser af andre ting, vi kan tage fat i, som der fylder rigtig meget herover også, ligesom det gør hos os. Og det tror jeg, at Mette har jo været helt klar i spyttet på det her. At sige, at vi rokker ikke en millimeter på det her, og hvis det er, at der skal rokkes ved det, så er det ikke med hende som statsminister. Så det er meget simpelt. Og så ender det måske med, at I skal tage imod Lars Løkke, som kommer krybende og siger, skal vi lave en regering sammen?
Nej, det hvad siger det? Jeg vil sige, Markus og jeg har været ude og underholde om det i fjernsynet. Det blev vi ikke specielt populære på i vores respektive partier, nogen af os efterfølgende. Men det ser jeg ikke som noget scenarie. Nej, okay. Nej. Senior Stampe. Ja. Du sidder ned, fordi du lige blev lidt småsvimmel. Ja, vi kan, og må jeg lige sige, vi må lige lave en aftale, ikke? Ja. Hvis jeg falder, så griber du mig. Jeg og hvis jeg taler sort, så stopper du mig. Ja, okay. Fordi det er en aftale. Jeg er lidt svimmel, men det er meget spændende. Ja. Jeg tror ikke, vi kommer dertil nu. Og senior fra De Radikale. I siger igen og igen, at hvis I skal lægge stemmer til en ny regering med Mette Frederiksen i spidsen, så skal den også føre en ny politik, og det skal den især på udlændingeområdet. Og der er det jo, vi kan høre, at Socialdemokraterne siger hele tiden, nej, vi er hug og mur og nagelfaste på den brede udlændingepolitik sammen med Venstre, sammen med Venstre og DF. Hvordan skal det så kunne blive muligt? Hvordan kan man tro på, at man så kan blive støtteparti for en socialdemokratisk regering? Det, jeg synes, der gør det rigtig vanskeligt nu, det er faktisk ikke os. Det er faktisk jeres formand, som jeg synes, man kan sige, hun har kravlet højt op i træ. Man kan også sige, hun har stillet sig helt ind i en krog. Fordi det, hun jo har sagt, det er, at hun end ikke vil forhandle op med os. Vi har ikke stillet nogen ufravigelige krav op. Det har vi prøvet for 10-15 år siden med Marianne Hjelved. Det var ikke nogen succes, så det gør vi aldrig igen. Men vi har sagt, at vi selvfølgelig forventer at blive indkaldt til forhandlinger. Det Mette Frederiksen derimod har sagt, det er, at hun vil gerne låne nøglen til statsministeriet af os. Men når hun så åbner døren, så vil hun gerne smække den i hovedet på os, og så liste Dansk Folketing og bagindgangen. Og der har vi bare sagt, sådan spiller klaveret ikke. Hvis det er os, der skal åbne for dig, så er det også os, der sidder med ind til forhandlingerne. Men selvfølgelig har vi respekt for, at Socialdemokratiet har rykket sig. Vi sætter selvfølgelig også vores forventninger efter, hvor store de er, hvor store er os, osv. osv. Og jeg vil sige, at den der meget hårde linje, som har jeg egentlig... Jeg synes egentlig mest, det er blevet ord. Fordi når man så alligevel går S på klingen, jamen så kunne det jo godt være, at de gerne ville tage kvoteflygtninge igen. Det kan jo godt være, at de gerne vil sætte integrationsydelsen op. Det kan jo godt være, at de gerne vil give mindt og de andre børn lov til at komme til Danmark. Det kan godt være, at de der familier på Sjælsmark faktisk gerne må lave mad alligevel. Og hvad med det der Center Lindholm? Det kan godt være, at de alligevel ikke har lyst til at støtte. Så i virkeligheden giver du de borgerlige ret i, at vi får en meget lempelig udlændingepolitik, hvis Mette Frederiksen kommer til fadet? Ja, jeg synes i hvert fald nu, at hvis man skulle tage det, hun siger for pålydende, nemlig at vi får ingen indrømmelser. Det bliver den politik, der står i dag, støbt i cement, ligesom de borgerlige skattestop, så bliver det en slags udlændingestop eller udlændingepolitiksstop. Så tror jeg, det bliver rigtig svært for hende, fordi så bliver det ikke med os. Og så skal hun nemlig hende hjælp hos Dansk Folkeparti, de er for små nu, så bliver det Venstre. Og derfor er det jo sådan set ikke helt irrelevant, det Lars Løkke han har været ude at sige, fordi så kan det jo være ham, de skal hente deres stemmer med. Men når man så hører på noget af det andet, de siger, altså de enkelte områder, når vi snakker Sjælsmark, når vi snakker Lindholm, når vi snakker kvoteflygtninge eller mindt Sjælsmark, jamen så er der jo alligevel noget at forhandle om. Så altså, den dårlige nyhed er, at det er faktisk lidt svært at finde ud af, hvor de er. Den gode nyhed er, at de nok egentlig gerne vil virke klare i mælet og spyttet, sådan så de DF-vælgere, der er vendt tilbage, de bliver IS. Men når først valget er overstået, jamen så er de villige til at give sig på en række områder, og derfor så har jeg bestemt heller ikke mistet troen på, at det kan lade sig gøre. At vi får en ny regering, og vi får også en ny udlændingepolitik. Nej, og det handler ikke om at åbne ladeporten, det ved jeg godt, I borgerlige gerne vil tegne et billede af, men det handler sådan set om at få noget af fornuften tilbage, noget af den fornuft, som du så åbenbart også efterlyser, og der er vi jo så i hvert fald enige, at Mint og de andre børn, de skal i hvert fald have lov til at blive. Så man kan også konkludere, at man kan ikke stole på en politiker over en dør, altså. Jeg kan i hvert fald godt forstå, at der er nogen, der synes, det er svært at finde ud af, hvad der skal ske. Men ved I hvad, det bliver også nogle lange forhandlinger. Jeg tror, det bliver ligesom Sverige, ligesom Belgien, der kommer til at gå uger og måneder, og til sidst så må alle krave ned for deres træer. Men jeg tror bare, man må sige, at det er sådan i politik, at man kan jo ikke sige, at hvis man danner regering med nogle stemmer, så kan man jo ikke sige, så får I ikke nogen indflydelse. Sådan spiller klaveret i hvert fald ikke. Altså, vi har i hvert fald ikke tænkt os at give regeringsmagten til nogen, der samtidig siger, I må godt låse os ind i statsministeriet, men så bagefter smækker vi døren i hovedet på jer. Sådan går det ikke. Astrid Karø, også velkommen til dig. Helt sort, tak. Og du er også ny
kan man sige, i det politiske liv opstillet nede på Midtjylland, 3-24 år, sådan som jeg lige... 24 ja. År. Og SF's ungdomskandidat på SF's liste. Når du hører her alle de, kan man sige, mere eller mindre voksne etablerede politikere, og hvor man ikke kan forklare svar på, hvem skal de danne regering med, og er tingene ufravigelige eller ej, hvad tænker du så egentlig som ung politiker? Er det et game, du gerne vil ind i? Altså, jeg kan jo ærge mig over, at vi ikke diskuterer politik, men leger bogstavsleg, men det er jo præmissen for debatten. Man bliver jo nødt til at finde ud af, hvad man kan samarbejde med, og jeg synes egentlig, at vi i SF har lagt en ret god linje. Jeg går ikke ind i politik for at lave bogstavsleje. Jeg går ind i politik, fordi jeg gerne vil have mindre ulighed, mindre fattigdom i Danmark, mere retfærdighed. Men vi bliver jo nødt til at finde ud af, hvad vi kan samarbejde med, så det er selvfølgelig et relevant spørgsmål. Det er jo det. Og I har også jeres klare krav. I siger, at minimumsnormeringer skal vi have i institutionerne. Og I siger også væk med kontanthjælpsloftet. Det skal også væk. Og hvis ikke Mette Frederiksen, så at sige, vil indfri det krav til den første finanslov, hun skal lave til efteråret, så trækker I tæppet væk under hende. Så er vi ikke med i finansloven. Men vi trækker ikke støtten fra hende, fordi vi ved godt, hvad alternativet er. Det er Lars Løkke. Men vi siger også, at vores stemmer er heller ikke rette, som Senior siger. SF står til at gå frem. Og vi vil gerne trække Socialdemokratiet i en retning, og hvis de regner med, at de kan bruge vores stemmer, uden at vi får noget til gengæld, og det her det er hjerteblod for SF, og det er til gengæld også nogle områder, hvor det virker som om, at Socialdemokratiet bare skal have et lille træk, så kan de godt være med. Så det er jo ikke, fordi vi er vildt langt fra hinanden, som måske på nogle af de andre spørgsmål. Det er faktisk nogle områder, hvor vi er overbevist om, at vi kan få Socialdemokratiet, Radikale og Enhedslisten med. Og ellers så må Socialdemokratiet finde nogle andre lave finanslov med, men det er ikke fordi, at vi trækker støtten til hende. Godt. Christian Tastrup fra Enhedslisten. I taler heller ikke om ultimative krav, men I har sådan nogle røde linjer, tror jeg også, som Bob han sagde det, som der ikke skal overtrædes. I ønsker så sandelig også en anden kurs på nogle af de samme områder som SF og de radikale. Hvad gør I, når Mette Frederiksen siger, nej, I får ikke indflydelse på de her ting, jeg ruller videre med udlændingepolitikken sammen med Venstre og med Dansk Folkeparti? Hvad gør I så? Du skal tættere på mikrofonen, Christian. Jamen, sådan ser udviklingen jo ikke til at blive. Vi har ikke snakket om røde linjer i meget lang tid, fordi vi simpelthen ikke kan finde ud af, hvor vi har S henne. Og vi deler de radikales frustration over... Altså, vi er jo ikke et enkelt sagsparti. Og havde det stået til os, så ville vi sammen med SF og S prøve på at sætte os ned og lave en fælles politik, en troværdig politik til Venstre, som var vendt mod de blå partier, og som kunne støtte, at vi kom af med den store ulighed, der udviklede sig de senere år. Men først og fremmest siger du, I kan ikke finde ud af, hvor I har S henne i øjeblikket? Vi kan ikke finde ud af, hvor vi har S. Dels fordi, at der var en kærlighedsaffære med DF på et eller andet tidspunkt, som så muligvis ikke er så interessant mere. Og dels har der også været en del spekulationer om, det kunne gå hen og blive til en SV-regering. Jamen, så er vi ude af billedet. Så tiden er jo ikke inde til, og så kan du sige, at vi lyver, eller hvad du nu vil kalde det for, men tiden er jo ikke inde til at lægge snubletråd ud foran Mette Frederiksen. Lad os nu høre, hvad hun kommer ud med, fordi det har vi forløbig ikke fået at vide. Og hun kan jo ikke lide os. Det har vi jo hørt flere gange. Helt med, bortset fra her på det seneste, har hun forelsket sig i en rapport, vi har lavet for et år siden, der hedder Den politiske regnemaskine, hvor vi forsøger at gøre op med den regnemaskine, som de blå og tidligere også S har brugt i forbindelse med de her ulighedsskabende aktiviteter. Så vi har det svært, ligesom de radikale, med at finde ud af, hvordan vi skal komme ind på livet af S. Og det ville være fuldstændig dejligt at gå herfra med nogle klare meldinger fra Lennart om, hvad er egentlig politikken? Hvor vil de hen? Udover at de gerne vil have Mette Frederiksen som statsminister, det er ikke nok. Det kan vi måske prøve at se, om vi får svar på i løbet af aftenen. Jeg tvivler på det. Fordi det, man vel egentlig kan konkludere, kan man sige, her efter den første runde, jamen det er, at det sejler på begge fløje. Uanset hvor man sætter sit kryds ind, så aner man dybest set ikke, hvad det er, man køber. Så det er jo et spændende valg. Rigtig spændende valg. Så lad os prøve at så kaste os over nogle forskellige politikområder. Og nu er vi jo på en seniorhøjskole, og jeg kan også se, at langt hovedparten af det publikum, som er dukket op her i dag, har også nået senioralderen, selvom der heldigvis også er yngre imellem. Men en af de ting, som jeg tit hører fra kursister her på højskolen, det er, at dogmet op, at man som dansker skal være længst muligt i eget hjem, er gået alt for vidt.
I dag skal man næsten være moden til hospice, for at man kan blive visiteret til en plejehjemsplads. Så et grundlæggende spørgsmål, det er jo, at selvom det lyder smukt, længst muligt i eget hjem, om vi er kommet for langt med det, ikke mindst når man så ser på, at den hjemmehjælp, der så skal ydes til folk, der bliver i egen bolig, den bliver skåret og skåret og skåret. I 2017, der var der 73.000 ældre, der ikke fik den hjælp, de havde behov for. De seneste 10 år er der skåret med ca. 6,5 millioner timer i hjemmehjælpen. Men først og fremmest skulle jeg godt tænke mig at høre, om der er nogen, der har holdninger til det her med længst muligt i egen bolig, som gør, at det er så vanvittigt svært at komme på hospice. Er vi gået for langt? René, var hurtigst? Ja, vi er gået alt for langt, og derfor kom vi også med sådan et forsigtigt bud, for det blev sådan noget overbudspolitik, hvor vi sagde, at alle skulle have ret til en ældrebolig, når man blev 80 år. Og hvorfor så det? Det er jo fordi, vi kan se, at man skal visiteres til alt, lige fra badetaburet til at komme ud og få et plejetilbud i en bolig. Og det er simpelthen gået for vidt. Og når man så kigger på det, og der kan det være en fordel også at sidde i en kommune, og det gør jeg også stadigvæk, og opleve det der bureaukrati, og det er ikke noget, kommunerne er pålagt fra Christiansborg, vil jeg gerne sige. Det er noget, kommunerne selv opbygger, fordi man har en fornemmelse af, at så får man mere styr på sin økonomi, og der har man lavet et visiteringssystem, som er alt for voldsomt. Og der er ingen tvivl om, at når man kigger og kommer i dag ud på et plejecenter, så ligner det ikke et plejecenter, så ligner det sådan set et sygehus. Folk er meget dårlige, når de først kommer derud. Og der kunne det være rigtig godt, hvis man fik mulighed for. Det kan være nogen, vi oplever faktisk, folk er meget, meget ensomme. Hvis man nu kunne komme på et plejecenter, hvor alle ikke, undskyld, siger det, var døende, men man faktisk kunne vælge det til. Så det klassiske alderdomshjem kunne du egentlig godt ønske dig tilbage? Det kunne vi godt ønske os tilbage. Og så er vi også tilbage med det her med, at man skal have et køkken. Vi vil også gerne have, at der skal være køkkener på alle plejecenter. Vi vil også have, at der skal være køkkener på alle de nye supersygehus. Det er sådan set også lykkedes. Der er kun ét tilbage nu, hvor der ikke er køkken på de nye supersygehus. Så noget som maden, det er jo også noget, der betyder rigtig meget. Og det gør det jo, vi hygger os jo, når vi er sammen med vores børn. Jamen hvorfor, fordi man er ældre, så betyder maden pludselig ikke noget. Så kan man få en hvid plastiktallerken med tre rum i, og nej, hvor kan man så hygge sig med sig selv med det? Det er ikke værdigt. Det er selvfølgelig noget, som sikkert er rigtig, rigtig kostbart at give alle ældre over 80 år ret til at få en ældrebolig et eller andet sted. Men er der opbakning principielt til det ønske, som René Christensen giver udtryk for her, Markus? Nu vi fire kom direkte fra en debat ude på det friplejecenter, der hedder Guldborgsund lige ved Nykøbing. Jeg synes, det er et rigtig godt eksempel på, at når man lader private aktører komme ind og konkurrere og komme med et tilbud, der er exceptionelt populært her lokalt. Man kunne få en drink i pausen i baren, der er lækker mad. Det er virkelig populært. Så for mig handler det om... Men man skal om jo stadigvæk visiteres dertil. Jo, det skal man. Så man skal jo stadigvæk være næsten det skal man. Men halvvejs død og skindød for at få en plads derude. Nu visiterer kommunen så også en del dertil, men det jeg bekymrer over ved det forslag med en grænse på 80, er, at det er alt for rigidt. Hvis du tager nogle af de, lad os sige, Frederiksberg eller Gentofte, hvor gennemsnitslevealderen er markant højere, der er du altså mange 80-årige, der går og hygger sig og spiller golf. Hvor på Lolland, hvor den er lavest i Danmark, der vil så være rigtig mange, der ikke når den bare. Så at sige 80 for hele landet, det synes jeg er en total skævvridning. Man skal bare være bedre til at visitere, fordi forskellen på kommunerne er massiv. Vi går også ned til 75. Okay. Det er stadigvæk et stort forskel mellem kommunerne, og det er jo det, der er problematikken ved at sige 80. Lad os lige prøve at høre ude på venstrefløjen en ret til at kunne få en ældrebolig, når man bliver 80, Christian Tastrup. Hvad siger du til det? I plejer jo at være glade for, at man kunne få nogle rettigheder som ældre. Man skal have ret til et eller andet antal bade hver 14. dag osv. Har René Christensen fat i noget her? Jamen, det er helt sikkert. Men elefanten i rummet her, der er ingen, der tør sige det. Det har udviklet sig, som det har gjort, fordi vi befinder os i en situation, hvor nogle borgerlige partier, nogle blå partier, ville lave nogle besparelser. Og derfor har man forringet de ældres vilkår fra en ende af. Og det handler om, og som ingen siger, det er jo at vurdere den enkelte ældres behov, og så indrette hjælpen efter det. Vi skal ikke komme og sige, du har bedst af at være i din bolig, du har bedst af at komme på et gammelt alderdom, eller hvad. Det skal drøftes med den ældre, men i øjeblikket så styres der helt andre ting, nemlig at vi skal ned i udgifter og ikke spore andet. Og det er det, der handler om, og det skal vi have lavet om på. Vi kan simpelthen ikke være bekendt at behandle de ældre på den måde. Og der ligger jo så for de to store partier, både Socialdemokraterne og Venstre, der ligger jo et ønske om at tilføre et antal milliarder til velfærden. Så kan man skændes om regnemetoder, om det er 69 eller 20 osv. Men i hvert fald så vil begge partier mere eller mindre brænde hele det økonomiske råderum af de næste 5 år.
og stoppe det ind i den offentlige sektor, men alligevel ikke mere, end at det følger det såkaldte demografiske træk, altså at udgifterne stiger i takt med, at der bliver flere og flere ældre. Så grundlæggende kommer der ikke nogen forbedring af de ældres vilkår, Lennart, heller ikke selvom I kommer i regering med jeres ønsker. Det er jo rigtigt, at Venstre har brændt hele overskuddet af, vil jeg sige, hele det råderum der, det har de brændt af. Det har vi ikke brændt af. Vi har stadigvæk i underkanten af 40 millioner, som vi gerne vil bruge, ud over det, som vi har lagt op. Så hvor meget siger du, 40? Ja, 37 tror jeg, det hedder det. René, han kan det rigtige tal, jeg kan ikke huske det. Nej, okay. Som vi gerne vil bruge, og det er ud over, for vi har ikke brugt hele råderummet. Men det vil vi gerne bruge på velfærd. Det betyder også, ikke kun til ældre, det gælder også i forhold til børnepasning, i forhold til skoler. Hele vores velfærdsområde. Men nu stopper jeg dig, Lennart. Ja. Fordi det, man kan sige, det er jo, at i alle valgkampe, så er der aldrig nogen, som siger, nej, vi skærer ned på de ældre. Alle vil gerne give nogle flere til de ældre. DF's mærkesag har igennem mange år også været, at vi har skaffet de ældre en ældrecheck, etc. Men det er jo meget få ældre, der reelt oplever, at der kommer noget ud af alle de løfter og de forbedringer. Jeg kan se, Senja, du markerede, hvis du vil op og stå, så er tiden nu. Må jeg bare sige noget til det? Ja, meget kort ind, Senja. Ja, okay, fordi jeg havde en hel masse, jeg ville sige før, inden jeg sagde det, jeg sagde. Jamen det er jo fordi, at fra statens side har vi været så flinke, så vi har sagt, okay, vi giver nogle penge ud. Så kan man diskutere, om det er for lidt eller for meget. Og jeg synes jo, at regeringen har givet for lidt ud til kommunerne. Og så forvalter de dem. Og nogle kommuner, de er desværre bare så fattige, så de kigger rundt og siger, hvor skal vi putte de her penge hen? Så kan det godt være, at de lægger nogen i børnepasningen, og lægger nogen i skolen, og lægger noget i asfalten på vejene, og laver nogle prioriteringer med de lokale politikere, som borgerne nu har valgt. Og så kan vi godt på Christiansborg have tænkt, det skulle da have været brugt i ældreplejen. Og hvor så sandt det så hen? Det kan være, at vi skal til at være dygtigere til at pege, hvor det skal bruges. Og så synes jeg, i forhold til det med eget hjem. Jeg har en gammel mor. Hun har faldet i sidste uge og brækket benene. Hun ligger på sygehuset hele ugen. Og hun vil den onde fløjt med ikke ind på et plejehjem. Det vil hun ikke. Hun vil være hjem. Hun er 87 år gammel. Hun vil ikke hjem eller på et plejehjem. Hun vil være i sit eget. Vi andre tænker, det kunne da være meget rart, at hun var sådan et sted. Men hun vil ikke derhen. Det samme gælder med svigermor. Så ved hun, du aldrig kommer på besøg, jo. Nå ja, men nu skal man huske på, at den service, som kommunen giver på plejehjemmet, er jo ikke en pind anderledes, end den er i eget hjem. Det er nøjagtigt det samme. Min kære gamle svigermor, hun har været rigtig syg og dårlig et helt år nu, og har fået max pleje det en dag i Lolland Kommune. De må godt få lidt ros, mens alle hører på det. De har hjulpet hende rigtig, rigtig meget. Hun døde øvrigt i nat. Kontrollerer. Hun ville jo heller ikke nogen andre steder hen. Hun ville have lov til at være i sit eget hjem. Hun blev 91 år gammel. Hun ville ikke nogen steder hen. Hun ville være det hus. Hun har selv bygget det. Den der trygge ramme, hun har kendt hele sit liv, den ville hun være i. Så jeg synes ikke, selvfølgelig skal vi også have plejehjem, man kan komme på, men man kan bare ikke lave det sort-hvidt, og man kan ikke lave aldersgrænser, fordi der er altså forskel på, hvad folk de ønsker. Og så tror jeg, der er voldsom forskel på, hvad vi som pårørende ønsker, og hvad de ældre de selv ønsker sig. Og det skal man altså tage med. Godt. Lidt kortere bemærkninger, Signe Stampe, og så Stine og René. Og Bob, ja, vi skal nok komme til alle sammen. Og også dig, Astrid. Det var meget rørt over, Lennart. Det er flot, du er. Det, jeg vil sige, det var, at det største problem er jo faktisk ikke pengene lige nu. Det største problem er manglen på personale, og det bliver større og større. Jeg er virkelig klar over det, og det er ikke fordi alt skal handle om udlændingepolitik, men nu er det jo mere end hver anden. De sidste par år har det været mere end hver anden nyansat i ældreplejen, der har ikke vestlig baggrund. Det vil så være rigtig trist, hvis vi også sendte dem ud, men det er den største trussel mod hele ældreområdet lige nu, det er faktisk, at vi kommer til at mangle sosu, og vi kommer til at mangle sygeplejersker. Fordi så kan det jo godt være, at man har pengene, men hvis man ikke kan finde medarbejderne, så hjælper det ikke meget. Det er faktisk den sande bombe under ældreplejen lige nu. I forhold til ældreboliger, så tænker jeg, at det, der måske er mest brug for, det er jo ikke flere ældreboliger eller flere klassiske plejehjem, som de var dengang mine oldeforældre var på plejehjem. Men det er jo måske mere bofællesskaber til seniorer. Altså, jeg tror, at den generation, I tilhører, jeg forestiller mig ikke, at I sidder og glæder jer til, at I skal på plejehjem, men det, der kunne være godt, det var at bo i en bolig, som er ens eget, og som ikke er en institution, men som man kan have i de der 10-20 år, hvor man er senior, men inden man virkelig bliver så plejekrævende, når man har brug for at komme ind i en bolig, hvor der kommer personal ind og ud hele tiden.
Og jeg tror, at det er der, vi måske skal være mere kreative i forhold til, kan vi lave det her ikke... Jo, jeg har faktisk arbejdet med ældreområdet, før jeg blev politiker, men jeg har ikke været ældreordfører. Jeg ved ikke, hvilke diskussioner der er i ældreordførerkredsen om det her, men det, jeg jo synes kunne være virkelig interessant at undersøge, det er, om man fra politisk hold kan være med til at skabe noget. Altså ikke plejehjem, ikke seniorbolig, men om man kunne på en eller anden måde styrke etableringen af sådan en slags oldekolder. Fordi det er jo i virkeligheden det der aktive seniorliv, hvor man er her i eget hjem, men man også siger, men jeg har ikke mere energi til at passe min have. Jeg skal ikke bo i et 180 kvadratmeter stor bolig, men jeg skal heller ikke ind i en institution. Og jeg vil egentlig også gerne bo sammen med nogen, som er lige så aktiv som jeg, men jo altså også seniorer. Der synes jeg, det er lige præcis der, at vi mangler noget mere, end det er plejehjem. Fordi jeg tror egentlig ikke, det er det, som seniorerne de drømmer om. Godt. Vi tager lige korte replikker til alle jer, der ikke har fået sagt noget om ældre i den her runde, og det har du ikke, Bob. Selve seniorpolitikken, borgerlig kernevelfærd, det er de værdier, som vi bygger på i Nye Borgerlige. Det er at have nogle sunde seniorpolitiske holdninger til, hvordan at befolkningen kan få lov til selv at bestemme over deres egen alderdom. Altså, når først I har overdraget magten til Socialdemokratiet her næste gang, så kan jeg forstå, at alle på 51 og derovre, de skal til at gå på pension, uanset om de er friske og raske, for det, nu bliver det ikke længere noget krav, at man skal ikke være i stand til at varetage sit arbejde. Nu bliver det bare at gå fra. Og den kunne jeg da godt tænke mig, at vi laver et borgerligt tænk på. Lad os dog endelig sige til folk, at de selv kan gå fra, når de har lyst til det. Men så lad os give borgerne en mulighed for, at de kan spare op til det, at de kan danne deres egen seniorår. Vi kunne, i stedet for at snakke om den socialdemokratiske løsning, som er, at alle bare, når de når en eller anden alder, så skal de have et eller andet retskrav på at gå fra. Hvorfor ikke lave et borgerligt take på den, og så sige, jamen når du når 62 år, det er efterlønsalderen, jamen, så sætter vi din indkomstskat ned til det halve. Så kan du selv spare op til det, du har lyst til. Når du når 67 år, så lad os fjerne indkomstskatten helt. Så kan de ældre medborgere selv beslutte, en læge, der måske har lyst til at praktisere nogle år ekstra, jamen han kan beslutte sig for, at så sparer jeg op til enten at bruge pengene på noget privat velfærd og tage ud og rejse lidt mere, eller også så kan jeg gå ned i tid. Det er bedre for os som samfund. Godt. Det er der en ting ud af boksen. Værdi, hvor vi går fra, når vi har lyst til det, end når vi bliver presset til det af staten. Det er der tænkt ud af boksen. Skattefrihed for alle over 67 år. Hvorfor den tror jeg måske nok kunne vinde lidt tilslutning. Det er borgerligt. Du fik ordet før, René, på det her. Det var dig, der startede ideen med, at man skulle have en ældrebolig, når man blev 80. Med, eller ret til, så jeg springer lige dig over. Markus, fik du sagt noget om ældre? Ja. Godt. Stine? Jamen, det er jo her, hvor jeg lige pludselig alligevel godt måske kan lave regering med senior og den op. Fordi det jo handler om, det er jo værdighed i alderdommen og frihed til at vælge, hvad man egentlig selv har lyst til og brug for. Så der kan vi måske godt blive mødes. Jeg synes, det lyder som en fremragende idé med sådan et Olle Kolle der. Så. Godt, og så får du det sidste ord her, Astrid. Tak, men der er blevet... Som den yngste. Ja, det er det. Man skulle ikke tro, at jeg ved så meget om det her område, men jeg har faktisk bedsteforældre på plejehjem i det her øjeblik, vi taler. Jeg er meget enig med både Lennart og Senior i de ting, de har sagt, og det her med, at pengene skal følge den ældre, uanset om man skal være i eget hjem, eller om man måske har behov for at komme på plejehjem. Netop fordi, at det er jo ikke lykken at komme på plejehjem, det jo kommer meget an på, netop som Lennart siger, hvad man selv har behov for. Og så vil jeg bare sige, at der er jo alt for stor forskel på, og det er derfor, at pengene skal følge den ældre, på hvad der sker i kommunerne. Min farfar, han er på plejehjem i Kalundborg Kommune, og der er alt for lidt personale, alt for få aktiviteter, rigtig meget institutionsstemning. Og min mormor, som døde i sommer, var på plejehjem i Humlebæk. Der var helt fantastisk, lå ud til vandet, mega mange aktiviteter, mega meget personale. Der er simpelthen stor forskel, når man ser på, når man kommer og besøger dem, hvad stemningen var, og hvilket ældreliv det er, vi giver de ældre. Vi bliver nødt til at lade pengene følge de ældre, så der ikke er så stor forskel, hvor i landet man bor. Og så lige, du skal nok få en replik, jeg kan faktisk stille som spørgsmål til dig. Alle de her penge, som skal brændes af på velfærd i den kommende periode, og det er så uanset om det er Socialdemokraterne eller Venstre, som kommer på, de bliver jo fordelt ud gennem systemet og gennem tusindvis af sluser, som man aldrig rigtig ved, kan man sige, når man sidder som central bevillingshaver, hvor pengene i virkeligheden
ender henne ude i kommunerne. Så hvis vi ser på de store velfærdsløft, der kommer, hvor sikker vil man så være på, at de for eksempel kan gå med til mere hjemmehjælp rundt omkring i kommunerne? Det er så måske ikke lige til dig, René, men det kunne så være et spørgsmål til dig. Ja, du får lige en kommentar, og så kan du tænke over svar på det, Markus. Følg mig først lige, René. Først lige, René. Undskyld, ja. Bare helt kort på det andet. Alt vi, der står heroppe, stiller op til Folketinget. Det vil sige, vi er lovgivere. Og alle står heroppe og så siger, at ja, de ældre skal have ret til at vælge, om de vil bo på et Ollekold, eller hvor de vil bo henne. Men det retskrav har de i dag. De har ikke ret til selv at vælge. I dag der er det 98 forskellige kommuner, der har lavet ældrepolitik, og det er dem, der visiterer borgerne, om de må komme på et Ollekold. Så hvis vi er enige om, at man skal have ret til eget liv, når man bliver seniorer og man bliver ældre, så bliver vi også nødt til som lovgiver at give folk den ret, at de kan gå op på kommunen og så sige, jeg vil gerne vælge noget. Så er vi nødt til at give dem det retskrav. Vores forslag var så at give dem det retskrav fra de 80. Vi vil gerne diskutere, om det skal være et andet model. Men hvis vi ikke giver dem retskravet, så er det jo kommunerne, der bestemmer. Og det er forskellen. Vi kan jo sige alle de gode ting, vi synes, der skal ske ude i kommunerne. Men hvis vi ikke giver folk retten til at søge om sådan en bolig, jamen så kan de ikke den bolig, hvis kommunen ikke vil give dem det. Så jeg synes egentlig, det er en meget sjov debat at have heroppe. Fordi alle er sådan set lidt enige og lidt uenige. Men hvis vi ikke bliver enige om at lave lovgivning, så sker der ikke en pind. Godt. Og så lad os lige se på det med pengene, Markus, kan man sige. I de velfærdsløft, som I lover på de 69 eller de 20 milliarder, afhængig af udregningsmetode, kan man være sikker på, at det går til for eksempel forbedringer af hjemmehjælpen i omfang? At man får gjort op med de besparelser, som der er gennemført på hjemmehjælpen over de sidste 10 år? Jamen, det falder jo ned i en stor pulje, som hedder velfærd. Det er jo i høj grad den kategori. Og så siger senior så, at vi skal passe på med at lempe på udlændingepolitikken, fordi halvdelen af dem, der arbejder inden for den sektor, lige nu... Nej, nu stopper jeg lige, for jeg synes ikke, jeg får svar på, kan man være sikker på, at de penge også bliver brugt ude i kommunerne til mere hjemmehjælp? Eller kan de bruge dem til hvad som helst? Ja, vi sender dem ud til kommunerne, fordi at vi mener, at demokratiet nu engang skal være så tæt på borgerne som muligt. Og det er det, der bekymrer mig lidt ved René, der siger, at så skal vi fra statens side sige, at alle kommuner skal have den samme aldersgrænse, selvom vi har meget, meget store forskelle på kommunerne. Men bare lige ganske kort i forhold til hvor skal pengene komme fra. En stor del af vores sundhedsreform, der siger vi jo direkte, at det er penge, der kommer fra besparelser på udlændingeområdet. Så det der med at lempe på udlændingeområdet, det vil være rigtig godt for vores sundhed og for vores velfærd. Det vil det ikke. Vores opstramninger har givet os milliarder, som vi bruger på både sundhed, men selvfølgelig også andre former for velfærd. Godt, og så får du det sidste spørgsmål, inden vi tager en pause, Lennart. Det velfærdsløft, som I stiller danskerne i udsigt. Hvis man sidder som ældre og tænker, jeg vil godt sikre mig, at der er en mere hyppig og omfattende hjemmehjælp, end det jeg får i dag. Har man så en garanti for, at der kommer det ud af jeres velfærdsløfte? Eller forsvinder pengene bare, kan man så sige, i 10.000 vis af kanaler og bliver brugt til mærkelige ting ude i kommunerne? Det er jo det, der er rigtig farligt, ikke? Og når vi siger, at vi er et velfærdsløft, så er det her, de penge, vi, og det gælder også Venstre, vi putter i det her, det er jo i virkeligheden bare for at følge med den demografi, der er. Altså det antal af ældre, der stiger, at vi siger, okay, kan vi garantere, at det bliver i hvert fald ikke lavere, end det er. Hvis vi virkelig skal løfte det her, så bliver vi nødt til også at tage fat et andet sted. Både i forhold til det, som du siger, med at sørge for, at der er uddannet personale, men også, men nu ved jeg ikke, hvem er jeg, der nævnte det der, det var dig, med at der var sådan en forskel på, om man lige var i Hørsholm, eller om man var i Kalundborg, ikke også? Der er nogle kommuner i det her land, der har rigtig mange penge og kan gøre rigtig, rigtig meget for at give service, og det er jo fint. Og så er der andre kommuner, der bare ikke har nogen penge, eller i hvert fald ikke har ret mange at gøre godt med. Og det er jo underligt nok, at det er tilfældigvis af de kommuner, hvor man betaler den højeste skat, at man får den laveste service. Det bliver vi nødt til at tage fat i, sådan er nældens rod, og det bliver et slagsmål uden lige, og det bliver rigtig, rigtig svært for sådan nogle partier som Venstre og for Socialdemokratiet, fordi vi har... kommunalpolitikere ude dem alle sammen og borgmestre alle steder næsten. Det bliver rigtig svært for os, men vi bliver nødt til at løse det. For ellers så får vi ikke løst det, som du siger, at vi sikrer, at pengene reelt kommer til at gå til bedre ældrepleje, for eksempel. Godt. En replik til dig, men kun en replik, Max. Yes, bare ganske kort. En af de ting, som vi netop har diskuteret også i kaffeklubben her på Lolland Falster, er den måde, som udligningen giver til kommuner i forhold til ældre. Og der er det over en vis alder, jeg kan ikke huske præcis, hvad den alder er, det kan jeg, René, måske? Plus 67 år. Hvor hvis du har de kommuner, som Lennart nævner, de rige kommuner nordpå, der lever folk markant længere. De har flere penge i forvejen, men det vil sige, de får penge i langt længere tid. Hvorimod de fattige kommuner, jamen de får ikke lige så mange, fordi der er ikke lige så mange, der over den grænse. Det kunne man for eksempel gøre dynamisk, det vil altså give
et meget mere bare meget bedre udligning til de forskellige kommuner i forhold til netop aldersgrænsen og de forskelle, der er i levealder. Godt. Det var slut for første runde. Skal vi ikke give dem en hånd? Og så tager vi et kvarters pause, det vil sige til omkring 5 minutter over 8:30.